Jo, og velkommen til MC Eddie Scholler og Warm Mr. Branch. Hahaha, I klar derude? På søndag starter vi vores egen tv-kanal. Der er noget galt i DK, den er rablende gal. Vi vil sende en gang om ugen. Imponere, dokumentere, have gæster på besøg og skabe løsninger og idéer. Der er skæve eksistenser og folk med abstinenser. En skør direktør, der statskassen lenser. Vi vil snakke med en masse, vi vil krasse i emaljen. Så alle vågner op og ser bagsiden af medaljen. Vi er hjemløs TVD. Hjemløs TV. Hjemløs TVD. Hvad er det, I vil se? Hjemløs TVD. For det er hjemløs. Hjemløs, du vil sige. Og hjemløs til hjemløs kan ikke holde bøtten. Kærlighed til folk, vi ses på søndag klokken 17. Hjemløs TVD. TVD. Hjemløs TVD. Hvad er det, I alle vil se? Hjemløs TVD. Direkte. Vi ses på søndag klokken 17. Her, yeah. Sådan, mand. Det var fresh.